Ja, Aalestrup er en ægte naturefterskole, men også en efterskole, der handler om den menneskelige natur. For på MTM-linjen, som står for musik, teater og musikproduktion, er de nemlig også godt i gang. Vi gør alle ting, vi ikke må. På teateret midt i Aalestrup er eleverne på nøjagtig samme vis som ved professionelle teaterstykker og musicals i fuld gang med forberedelserne til dagens opførsel af årets forestilling, den 100% selvskrevne musical Klosterets Hemmeligheder. Og når alt make-up er lagt, og teknikken er klar, så går tæppet til masser af drama. Sang. Humor. Musik. Skuespilleri. Mere musik. Musik, som i øvrigt kræver et lille spring tilbage til skolens helt eget professionelle lydstudie. For det er her, at alt musikken bliver indspillet. Vi tager på toppen. Okay. Er du klar? Ja. Godt. Musikken er indspillet, bliver den altså blandt andet brugt på scenen.